Velkommen til den her video. I dag skal vi igennem forskellige eksperimenter i fysik og kemi. Det første lifehack, vi skal teste i dag, er altså, at vi skal have noget eddike og noget bagepulver, som I kan se. Og det man gør, er, at man tager bagepulver her. Putter det ned i glas. Sådan der. Og tager vores eddike, vores hvide eddike, og hælder op i. Og der er gang i bobberne allerede. Ja, det så ikke lige sådan ud som ligesom TikTok'en, men nu begynder der at komme. Ja, jeg tror vi skal bruge lidt mere. Vi giver den lige en tand til. Det går virkelig lang tid inden der sker noget, men det her forsøg så ikke lige så vildt ud som på TikTok, men vi gav det et forsøg. Lad os lige hoppe videre til næste eksperiment. When you mix baking soda and vinegar, it creates carbon dioxide gas bubble. Stop the cap! Den næste lifehack, vi så på TikTok, er, at man kan putte den her blyant ind i det her vand, i vandposen her, uden at der sker noget, altså uden at vandet går ud. Så lad os lige prøve det. Kom en lille strøven der. Brrrr. Rigtig sygt, det er stadig den samme, så... Jeg tror... Og der kommer et hul til os her. Det her lifehack, det virker altså ikke, som I kan se, så er der altså vand igennem posen også. Men de her blyanter, som I kan se, så er der ikke kun ikke vand igennem dem. Det er ligesom, at vandet kun kommer på nogle andre sider, men jeg ved ikke, det virker i hvert fald ikke. Der kommer vand igennem posen. Det her lifehack. Næste lifehack, vi skal teste, er altså, at vi har en plastikflaske her. Og hvis man så siden man fylder den med vand og bruger en pingpongbold med den lige på hovedet, så vil altså vandet kunne suge pingpongbolden op, altså holde fast i den. Og det lifehack, det virker. Sådan nogle gange. Ah, det var. Lad os lige hoppe videre til den der forsøg. Her skal vi indenfor. Næste lifehack skal vi bruge vand og friske til og peber. Jeg har desværre ikke peber i dag, så det må blive det her kugger mig, men jeg tror, det er det samme. Nå, lad os prøve. Det man gør, er, at man tager og putter kugger mig, eller peber, skulle det så have været, med vandet. Sæben her skulle så kunne, hvad hedder det, det man putter sæben ud i, så er det rigtig tæt, så er der på det. Så er der bare en reaktion ved det her. Gurkemeje, hvad fanden har også gurkemeje i stedet for peber, mand? Altså, vi har ikke noget peber, der skal gøre på. Bro, hvad fanden skal jeg gøre, mand? Netto er lukket, der er ikke noget peber, mand. Bro. Den her challenge, mand. 5 minutes later. For det næste lifehack skal vi bruge mælk. Letmælk i det her tilfælde. Vatpind. Og sæbe, som jeg hælder ned i her. Jeg ved ikke, om I kan se mig hælde, men der kommer også lidt i. Og tallerken, som vi skal bruge til at fylde de her varer i. Og to gange madfarve. En blå og en pink. Her for Dr. Øgger. Så lige prøv at smage dem. Brrrr. Ikke dårligt. Brrrr. Okay, så tager vi altså mælken her. Eller stille og roligt op i. Vi går lige over til POV Mac her. Så er mælken her, eller godt op i. Så. Så er der fandme mælk. Så har vi vores madfarve her. Så er det. Og drøber af den. Den blå. Sådan der. Så er vores vatpind.
stykker ned i sæbet. Og den godt rundt. Og så bliver det sjovt at se, hvordan de her reagerer. Det virker. Ej. Det er sindssygt. Prøv at se farven, den går ud. Udrører. Ikke helt som på videoen dog. Der er den meget mere kraftfuld sådan der. Men jeg føler, det har en reaktion sådan på det. Der er sådan nogle cool farver her. Det ser fandme lækkert ud. Jeg tager lige en smags på. Bræh. 10 ud af 10. Bræh. Tager lige en smags på. Smagsprøve 2. Look at this dude. Det smager godt. Nå, lad os komme videre til næste challenge. Den næste TikTok lifehack, vi skal teste, er, at man kan lave tornado under vand i det her bøtteglas her med vand. Det er altså den næste kamp. Okay, vi har fyldt med vand. På siden af mig har jeg noget opvaskeserie, vi gerne vil hælde i. Det er fint til, at det er fint til, men så har vi altså bare fyldt og godt ind. Eddike. Nej, no way. Der kommer altså en tornado her. Ekstremt dårligt billede, kan jeg se, men ja, hvad fanden skal jeg gøre? Der kommer nye tornado herinde, jeg ved ikke, om jeg kan se på. Nej, prøv at vise, at drikke det. Det her lifehack virker altså, som I kan se, så var der en undermandsmatter.